Jamen, det er den mandige her, og velkommen tilbage til endnu et en afsnit SkyBlock. Og i dag kan okay, jeg lige vise jer min crafting cube. Jeg, har, jeg var i gang på en livestream med at gøre den større. Jeg har nu lavet den 4x4. Jeg var gået i gang med at lave den 5x5, og så lægger den her, så den passer til designet. Og det er også min plan at gøre det. Men grundet ressourceproblemer. Jeg havde ikke nok ressourcer, og jeg fik bygget en... Alt for mange heatvents, i stedet for sådan nogle crafting-processer, som skulle til. Så løb jeg lidt tør for ressourcer. Men, jeg har der en, der er lidt større nu. Og så er det. Så skal jeg bare have sat det op med mine maskiner, så den automatisk kan... kan for eksempel, hvis jeg nu mangler noget glas, så jeg kan jeg sige... Hey, uh, craft mig lige noget glas. Og så siger den, okay, så crafter jeg der lige noget glas til dig. Ik? Det skal vi nok kigge på. Men en ting, jeg har glædet mig meget til at få kigget på, det er Formcraft. Og i dag kan vi rent faktisk gå videre med denne quest her. Og det kan vi, fordi at det lykkedes mig at få fat i køer. Altså ja, man kan se, jeg har ændret øh, det område lidt her. Fordi jeg tænkte, hvis jeg nu delte det op, så kunne det være bedre eller nemmere måske at få en dyr til at spåre. Og det var det. Øh, hernede har jeg nogle for. Her er der bare køer. Og det er altså bare noget, der er dejligt, fordi... I den her quest, der skal jeg lave en Formonomicon. Og en Formonomicon, den får jeg ved at højreklikke med sådan en uh, wand på en reol, tror jeg. Eller en bogreol, tror jeg det er. Så hvis vi lige starter med at breed de her køer en gang. Det kunne man jo godt starte med. Okay, kom herover med jer. Yes. I skal bare gå efter mig, og så napper jeg lige et par stykker af dem. Ja, du kan også godt få lov til at blive. Der er den. Ja, mange køer. Det kan vi godt lide. Ja, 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 ja. ja. Den her lukker den. Yes, kom her. Alle kan få et lille stykke weed her. Det er fremragende. Det var sådan, da jeg lukket ind en aften, så var der kommet to køer, for uden den ene ko, jeg havde, det vil sige, så jeg stod jeg lige pludselig med tre køer. Og så gik jeg bare i gang med at breed, kan jeg godt sige. ikke, at det tager lang til at breed, det ved I jo nok. Nå, lad os se. Jeg skal bruge noget læder. Hvis jeg nu slår med den her, tror jeg, så at det giver mere læder. Jeg fik i hvert fald to. Det er meget godt. Ja, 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 ja. Lad os se en gang. Mhm. Mm jeg skal bruge en bookshelf. Det er det, jeg skal bruge. Og sådan en der. Jeg skal bruge bøger. Det sige, jeg skal bruge... Jeg skal, ja, jeg skal bruge tre stykker leder. Det har jeg. Okay. Jamen, så kan vi godt. Gå vi videre her. Lad os se en gang herover. Yes. Åh, hvor meget sugarcane har vi. Vi har ikke så meget. Vi skulle næsten gå i gang med at plante noget, synes jeg. Vi har også lige fire stykker sand her. Ej, ikke i stand for den, i stand for den der, yes. Og du kan være i stand for den, ja. Bare lige, jeg har jo ikke lyst til at løbe tør, vel? Øhm. det jeg kunne gøre lige i forløbet var måske... Øh. ja, det bliver ikke så pænt, men det er også lige meget. Jeg starter lige den der. Med sådan en der. Og det gør jeg lige alle steder her. Simpelthen fordi... åh, det var ikke der. Det var ikke der. Hallo, hvor oh, vil du ikke fjerne? Ah, var? Okay, nu vil den gerne. Mærkeligt, ja. Hm. Jeg er faktisk død en gang mere. Jeg har mistet alle mine, øh, mine gode ting. Så dem måtte jeg lave igen. Det var lidt trist. Eller det var ikke lidt trist, det var meget trist faktisk. Nå. Ja, ja. Jeg var godt nok at mærke noget der. Ah, jeg har også mistet min watering can, det er rigtigt. Nå, nu har jeg i hvert fald sørget for at plante det, det der. Så, lad os komme ned i hytten. En med det der, det der, det der. Det her, det skal vi lige have lavet om. Bum, 12 stykker papir. Det kan vi sagtens bruge. Og lad os se. Jeg skal starte med en shelf. Jeg skal bruge tre bøger. En. 2, 3. Fremragende. Og hvorfor gør jeg nu det der igen? Den search. Det er nok fordi, der er kommet en ny opdatering til øh, Jack Ravens Sky. Så jeg kunne lige se, da jeg skulle til at logge ind, der var lige kommet en opdatering. Og jeg er opdateret selvfølgelig. Godt. Bookshelf. En wand. Jeg har en iron capped wooden wand. Så. Jeg ikke tager meget fejl, så... Var det sådan her? Bam! Formonomicon! Oh yeah! Og det er simpelthen Formcrash starten det her. Det er det nemlig. Men skulle vi ikke lige klare den her quest, så hvis du trykker manual submit, så tager du med en Formonomicon. <laughs> en sacrificial over. Hvordan der er en sacrificial law? Lad os se. Sacrificial. Op. Det burde vi godt kunne lave. Lad os se. Den er der noget billigere end det andet. Det er... Og oh, jeg får det tilbage, og så kan jeg vælge en rule of, rune of self-sacrifice eller rune of sacrifice. Uh, jeg vil hellere sacrifice noget andet frem for mig selv. <laughs> og oh, der kom den dejlige lyd igen. Jeg har fået min, for min kom tilbage. Jeg har fået en greater reward back. Lad os se engang. Nice! Jeg fik en golem. Clay golem. Cool! Lad os se. Hej, Clay Golem. Oh, det var ikke meningen. Jeg vil bare samle dig op igen. Kan jeg ikke det? Nå. No. Okay. Så må du står der, min ven. Du står der. Det er fint. Godt. Ja, okay. Okay, okay. <laughs> yes. Spiser lige hjertet her. Bam. 12. Liv. Fremragende. Ind med det der. Hvad var det, jeg fik? Iron cap. wooden wand. Iron Cat men der er rent faktisk noget i denne her. Den sætter jeg lige ind og se. Oh. Det er jeg ked af, men det er jo ikke meningen, at jeg skal slå dig ihjel. <laughs> <laughs> og oh, for satan, du hoster jeg også. Nej, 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 nej. Nå, lad os lige se her. Jeg tror, den næste quest... Vi vil gerne ned af den her. Og de her har jeg rent faktisk. Så vi går bare videre med questen med det samme. For jeg har på fornemmelsen, at de nok skal hjælpe os i den rigtige retning. De her de fik jeg i en, øh, en Quest Reward. Så det kunne ikke være meget bedre. Bam! Og lad os se. Mhm. En Greater Reward back igen. Nice! En ny golem. Flash Golem. Okay, den golem gemmer jeg lige, for jeg ved ikke, hvordan jeg samler den anden op herovre. Er det sådan her? Nej, der er det ikke. Okay. Okay, det er det ikke. Ja, jeg, jeg ved ikke, om man kan samle op igen. Fire and Stone og Earth and Stone. Okay, cool. Så er det blevet tid til den her. Den er jeg glæder mig meget til. Hmm. Lad os se. The next step in the study of Formcraft will be craft the research table and arcane work table. Right clicking on two tables placed next to each other with scribing tools will create a research table. Uh, to Tables. Lad os se. Tables. Ja. Ah, table. Jeg vil lige se. Mm. Det skal jo så være det rigtige i form for table, og ja, jeg har jo ikke lavet noget af det her før. Nå, det skal højst sandsynligt være noget for Formcraft. Mm. Sådan en der. Yes. Åh, oh, det var en billig. Okay. Lad os se. En. To. Så er den klar. Hvad var det, en Men jeg skulle right-click two tables placed next to each other with scribing tools? Scribing tools? Okay. Lad os prøve se her. Scribing. Det er black dye. Glass file. Og en fjerde, ej, jeg har noget sort farve. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Nå, lad os se, hvad vil kysten her, vi skal gøre nu? Et formometer. Okay, det vil jeg meget gerne lave, nemlig. Så lad os se, hvordan vi laver et formometer. Så kan vi altid have det der, lave det andet bord senere. formo. Er det formo? Det er Var det den blå? Og var den gul? Ja, det var. Bam! Et formometer. Sådan. Bremragende. Og oh, vi kan claim reward. Rewards. Dejligt. Yes. Vi skal også lige åbne det her. Jeg har jo lasord. Der er ingen grund til at give mig flere lassoer, vel? Altså, det kan jeg nok forstå. Kan I ikke? Og. Aps. 14 liv. Men det kulde den her er, at man kan scanne ting. Kunne du ikke give mig noget? Hvad med den her? Den må da give mig noget. Yes! Den gav mig noget! H Hvad med dig? Nå? Heatvent. vent. Nå. Hvad med i kabel? Den må også give mig noget. <laughs> Nej, okay. You do not have knowledge to cry to understand this. Ah, der er sådan en helt klar øh, rækkefølge, man skal gøre det i, tror jeg. Mm. Okay, det giver mening. Det giver mening. Lad os prøve at kigge her. Så kommer vi over til Wands of Power, Focus Punch og Gold Cap. Lad os se, om jeg har noget af det. Cap? Nej, har jeg ikke. Okay, okay. Hmm. Lad os øh, lige rende op en gang og se, hvad vi kan scanne. Vi skal næsten have noget basic noget. Øh, vand for eksempel. Det må være ret basic. Vand, ja. Hvad er det, så med sugarcanes? Åh oh, nej, okay, det er Hvad så med... Åh, oh, det kan man ikke. Okay. Lad os prøve at se. Sådan helt... Hvis vi tænker os basic om, ikke? Noget af det første, man ser, det er jo vand, og det er jord. træ. Lad os prøve at scanne en grass block her. You do not... Okay, det, det kan man så heller ikke. Hvad så, hvis jeg går hen og scanner et træ, for eksempel? Det må man da kunne. Lad os prøve at se. Nothing can be learned from this. Hvad med normal dirt? Ah, okay. Dirt kunne vi godt. Hvad med en sapling? Okay. Hvad med et træ Okay. Hvad med et helt normalt oak sapling? Nothing can be learned. Hmm. Men lur mig, nu når jeg har scannet et normalt stykke jord, om jeg så ikke kan scanne et en grass block? Okay, det kunne man ikke. Hmm. hmm. Jeg er ret sikker på, at der er sådan en speciel rækkefølge. Jeg skal sige seeds. Nej. Okay, okay. Nå. Øh, jeg må lige finde ud af, hvilken rækkefølge tingene skal scannes i. Og var der noget med en... Skal vi se, hvad, hvad en gold cap kræver? Skal vi se, hvor langt vi kan komme med den her quest? Jeg skal se. Gold cap. Gold cap. Cap. <laughs> Nå, du fortæller mig ikke, hvordan jeg laver den. Jamen, så det er jo rigtig dejligt. Okay. Giv mig lige et øjeblik, så vil jeg lige undersøge øh, en god rækkefølge at scanne i, og muligvis også lige øh, se, om jeg kan lave det der research table. Så jeg er jeg tilbage lige om lidt. Okay. Så det lykkedes mig at få lavet sådan en scribing tools, fordi det gik godt for mig, at jeg rent faktisk havde sådan en squid-spawn-æg og <coughs> host. Den spawnede jeg Og så slog jeg den ihjel For at få det jeg skulle bruge Så jeg så lige og tænker øh, Hvor det her research table skal være Og det er måske ikke her det skal være Jeg ved ikke øhm, Om det er nogen god idé at lave det her Fordi det skal nok ikke være her nemlig Og spørgsmålet er Hvis jeg laver det om Om jeg så kan flytte det igen Men Lad os se Hvor kunne det være Jeg kunne selvfølgelig sætte det hernede under Men Ja. vi vil Første omgang laver vi det her. Et research table. Fint. Okay. Scribing tools. Okay, så kan man prøve at mixe de ting her, eller hvad? Ah, der lavet noget nyt. Så jeg tager... Nå, så kan man lave dem om. Okay. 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 Åh, oh, det var ikke den, Det var Og den. Det er en, en, en lidt specielt mod det her. Men jeg tror faktisk, det er lykkedes mig at kigge lidt på, hvordan at man kan bruge den her. Jeg har fundet sådan en guide til, hvilken rækkefølge, der er god at kigge i. Så øhm, den skal jeg nok lige linke til. Der var koblestone. Yes. Og det næste, vi leder efter, det er kul. Det kan vi heldigvis lige hurtigt finde her. Der os se noget kul. Kul. Så bare en enkelt her. Gum. Og Lad os se, hvis vi lige smider. Gør lige at tage den her af. Magnum mode. Sådan der. Åh, glas fik jeg. Okay. Hvad med stone slap gas? den? Det kunne jeg godt. Okay. Men jeg kom så til at samle kullet op, og det, er måske ikke skide godt. Når det var den, jeg ville scanne. Lad os prøve at se. Jeg smider kullet der. Og... Bam! Lækkert! Hmm. Okay. Lad os prøve at se. Ifølge den guide, jeg har her, så skulle jeg nu kunne scanne seeds. Og det burde jo være nemt nok. Oh yeah! <laughs> jeg er meget det her. Og jeg ved ikke, skulle jeg... Har jeg scannet grass? Bam, græs virker nu. Fint. Og jeg skulle kunne scanne alle former for træ nu. Ja. Bruce. Allerede. Fence. Nå, det ved jeg ikke. Okay. Kan jeg scanne et helt træ nu? Det kan jeg godt. Okay, hvad med en sapling? Åh ja. Hvad med en rubber sapling? Det må da også give noget. Okay, man kan ikke lære noget for den. Hvad med en oak? Ja, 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 ja. Hvad med spruce? Den er jo også en del af det normale. Dejligt. Deile, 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 deile. Alter. What is the here? Want foci. Ah, there's er the gold cap is the best. Capping things off with style. You do not have the required aspects to purchase this. Okay. You do not have the required aspects to purchase this. Want foci. Greatwood want core. Der er sat med mange ting i det her, var. Click to purchase this research. Night of Mystical Flame. Alumentum. Men jeg ved jo ikke, hvad der er godt at købe. Det er jo mere det. Basic Artificing. Goggles of Revealing. Table. Hm. Det er meget specielt, det her, synes jeg. Meget specielt. Men lad os prøve at se, hvis vi skulle rent faktisk skulle komme videre med den her. Jeg kan altid gå og scanne en masse ting. Eller, kan jeg være, jeg scanne dem der nu? Det kunne jeg godt. Okay. Hvad med en ulv? Nej, det kan vi ikke. Nå, så sætter det ned igen, min ven. Men hvad med andre ting nu? For eksempel crops? Nej. Øh, jeg tænker, at herovre, potatoes, dem må jeg næsten kunne scanne, ikke? Kan vi lige tage det der på igen? Nej, det kan jeg ikke. Hvad så med carrots? Hvad med carrots? Ka kan jeg scanne dem? Det kan jeg måske ikke. Nej, det ser ikke sådan ud. Nå. Okay, fair nok. Det er også i orden, når det skal være på den måde. <laughs> Over oh, her. Lad os prøve at se her. En cap. Det kan være, at vi kan finde ud af at lave den. Um, gold cap siger den ikke. Iron cap? Okay, den er lavet sådan. Må ikke er en gold cap, så bare er lavet af <laughs> gold nuggets. Lad os prøve at se. Lad os se. Gold. Ah, uh, der. Nej, det er den ikke. Det er den ikke. Lad os se om Quest. bookings, siger noget. Wands can be very powerful. Devices stay. Øh uh, uh, nej, <laughs> one's can be very powerful devices. They become more powerful depending on the components used to make the wand and the focus attached to the wand. Attached, where the buyer can hand in item. Focus pouch. Lad os prøve se. H hvad, hvad så med en focus pouch? Uh, det er sådan en, der er. Den kan jeg heller ikke lave. Hmm. Det er godt nok specielt. Det er godt nok specielt. Det kunne være, at I lige skulle give mig et lille øjeblik til at se, hvordan jeg får lavet sådan en... Det, vi skal bruge til den quest i hvert fald. Så, giv mig lige et øjeblik. Okay, jeg tror, jeg ved, hvorfor at jeg ikke kan... Hvad er det hedder? At bygge de ting, jeg skal bruge til næste quest. Det er, fordi jeg ikke har scannet nok. Så det vil jeg selvfølgelig give mig i kast med. Men først skal vi lige se, om vi kan lave noget mere plads her. Øh, gravel, der er selvfølgelig en del her. Men er der noget, øh, er der noget, hvor man måske kunne få det til at fylde lidt mindre? Øh, der er en masse pile. En masse af det her. En masse rotten flesh og bones. Nå okay, men når den er fyldt op, så er der i hvert fald stadig masser af plads hernede, så det har jeg tid nok til at fikse. Så jeg vil lige give det et skud med at scanne ting og sager, så det kommer her. Thank you Okay, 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 okay. <laughs> Hold op, der er mange ting, der lige pludselig skulle scannes, og ja, det er lige en lille smule kompliceret nogle gange at finde ud af, hvad fanden det er, man skal scanne. Men jeg har scannet en masse ting, og det er rent faktisk lykkedes mig ved at kigge i den her Formanomicon og øhm, kunne purchase Gold Worn Caps. Så nu skulle jeg rent faktisk kunne lave dem. Så lad os prøve at se en gang, hvis jeg nu bare trykker i her og skriver Uh, cap. Og den er der. Uh, det kan jeg så ikke, eller hvad? <laughs> Gold caps. Okay. Jeg skal have en arcane workbench. Og der skal jeg så gøre det her. Så lad os se. En arcane workbench. Lad os håbe, den ikke er vanvittigt dyr. <clears throat> arcane pedestal. Arcane... Worktable, så ikke det den? Hmm, jeg tror udenbart, det er den. Well. Gain work table. Øhm, ja. Og alchemy. Nej. Goldman, Goldmancy. Just <laughs> that doesn't want to be opened. Okay. Sky alchemy. Cinderpearl. Pearl. Okay. Okay. Lad os se her. Ja, her lige nu. Great Wood Worn Core. Okay. Gold is far superior focus on Argent than Iron, and once capped with this material, takes no penalty. Okay. Okay. Lad os se. Er det sådan noget? Det må være heroppe, vi skal kigge så. Hvad er det der? Det står der ikke. Research expertise. Knowledge is power. Lad os prøve at se. Hvad er det sådan en arcane? Work. Det må være sådan en der, ikke? Men den skal altså også unlocke, eller hvad? Det kunne da godt se sådan ud, hva'? Research, expertise, knowledge is power. Hmm. Ores, dig Planting, trees, enchantments. Hmm. Det var der lige mystisk her, var? One folk oh. you do not have the required aspects to purchase this. Okay, men jeg ved, den her, det er i hvert fald den anden ting, vi skal bruge. Uh, for at få questen lavet. Okay. Gold one caps. Skal vi, skal vi, vi, kan godt lige teste, om det rent faktisk skulle virke. Lad os prøve at se. Nej, jeg skal have sådan et arcane ting, ting, ting. Yes. <laughs> og jeg tror, jeg kan lave nogle af de ting, jeg måske mangler herinde. Øh, lad os se. Hmm. Giv mig lige et øjeblik. Åh, oh, yeah. <laughs> jeg fandt ud af, hvordan det var. Jeg må lige google som sædvanligt. Det var sådan, at du lavede table mere. Og når du satte det table, og så højreklikker med din wand, så bliver det til et arcane, arcane work table. Så lad os se en gang her. Øhm, skal jeg så have den ind her? Yes, gold cap. Good. Så er der så lige en ting, jeg ikke er sikker på, hvordan jeg laver. Det er den der pouch. Øhm, det kunne jeg meget rart lige at vide det faktisk. Lad os se en gang. Men jeg har i hvert fald en gold cap. Manual submit. Focus pouch. Øhm, det må næsten være noget med noget læder, ikke? Lad os se. Hvis jeg nu... Hvor meget læder har jeg måske tilbage? Skal vi kigge en gang her? Leather one. Okay. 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 okay, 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 okay. Jeg er lige nødt til at tjekke op på det. Jeg havde lige glemt, at jeg skulle tjekke den også. Så. Et sekund. Et sekund. Okay, det er sådan her, vi lavede den der Focus Pouch. Åh oh ja, yeah. lad os se en gang. Og oh, så... So. Ja, det tager nogle forskellige ting af de materialer, der er i den. Jeg tror, man kan fylde den op på en eller anden måde. Men det skal jeg nok tage at kigge på senere hen, hvad man gør. Det bliver ikke det afsnit, for jeg ved det ikke nu. Men der er i hvert fald en Focus Pouch. Lad os se en gang. så midt. Bam! Og oh. et liv. yes. En Greater Reward Pack. Okay, not so great. <laughs> Og oh, her. Ja. Og nu kan man så komme videre her. Men, jeg. Inden jeg runder afsnittet af, så skal vi lige, vi lige snakke lidt. Fordi jeg har en masse planer for den her verden. Og jeg ved ikke. Den her. Den har jeg tænkt mig at lave en, en større størrelse bare off-cam på et tidspunkt, når jeg har materialerne. Men først har jeg tænkt mig, at jeg vil automatisere meget af... Den måde min maskine fungerer på. Og det har jeg sådan set tænkt mig at gøre. Måske... Det meste er det off -cam, Og så komme hen og vise en enkelt maskine. Eller nogle maskiner. Hvordan man kan koble dem på systemet. Så det ligesom ikke er noget hokus pokus i det. Øh, det er nok måden jeg gør det på. Ellers jeg har også planer om. At gøre mob... lave en... endnu en ændring til mobfarmen. Måske gøre så det både kunne være en autospawner. Og en mobfarm. Ja, det ved jeg ikke, om der er nogen interesse i at se på Cam. Hvis der er det, så må jeg lige skrive det i kommentarerne. Og hvad er jeg mere planer om? Jeg ved ikke helt. Måske bygge en Iron Farm et sted. Det kunne godt være. Øhm... ja, det var en mulighed i hvert fald. Hvis der er interesse for at se det, så kan jeg også lige skrive det. Ellers er der nogle ting, som jeg stille og roligt vil gå i gang med off Cam. Øhm... den her, det vil jeg lave til en stor flot bygning, så den hænger sammen. Det må jeg også gerne skrive, hvis det er noget, der er interesse i at se. Ellers, så vil jeg egentlig lade det være ordene. Og jeg synes, vi kigger rigtig meget på Formcraft i dag. Det var et, et meget, det er ret fedt mod i hvert fald, men det kan også være lidt svært at komme i gang med. Det synes jeg i hvert fald lige, det var. Så, anyways, kunne lige afsnittet, så giv det et like. Kunne ikke lide det, giv det et dislike. Så er I rigtig, rigtig søde. Ellers, tak fordi I så med, og jeg håber, I vil kigge med i næste afsnit. Hej, hej.